En gang i 1800-tallet gik en spansk mand rundt på sine marker. Han ønskede sig brændende en hest, der kunne opfylde alle hans ønsker. En smuk hest med masser af ynde og flydende bevægelser. Samtidig en hest med lethed for den høje skole og let ved samlinger med styrke. En dag der fik han en tosset idé. Vi laver en ny race, gør vi. En smuk OX-hoppe blev hans valg. Hun var smuk og ædel og stolt og yndefuld, som hun kom imod ham. Hun var en alsidig ridehest med mange gode kvaliteter. Hun havde lige dette af det halve af, hvad han ønskede sig. Han tænkte og tænkte, hvordan kunne han få hende lidt større, lidt mere fyldig og lidt mere styrke. Selvfølgelig. Som den ægte spanier var valget naturligt. En græk, selvfølgelig. Her var der lidt mere power, lidt mere fylde, masser af gang og udstråling. I'm sexy and I know it. Der var kærlighed i luften. Jamen, hvad er nu det? Sørme om det ikke var lykkedes. En helt ny race havde set lyset, nemlig hispano-araberen. Og denne smukke og alsidige race har været avlet lige siden. Det er avl af smukke yder og et godt temperament, som arbejdsvilje og evnen til at være menneskets bedste ven. Et helt nyt liv og en helt ny race. Dem, der står foran os, det er to toårs. En hoppe, der står med kvinden, og en valak, som står med herren. Og de er efter Max, som ejes af stalden Rohan. Og de er jo selvfølgelig også nede i deres stald og besvarer alle tænkelige og utænkelige spørgsmål. Og publikum, giv dem nu en stor hånd i dag også. Bare klappes, kom. Og hvis I nu giver dem en endnu større hånd, så løber de garanteret alt, hvad de kan ud af ringen.